Velkommen til fodboldshowet Far og Søn, og vi er altså nået til dag 5 under EM, og det er her, vi åbner klistermærker hver dag, og vi skal åbne 3 pakker. Der faldt den ned igen. Det er ikke hårdt. Nå, der var gang i den i går, Emil. Vi fik Lukaku som klistermærke, og han spillede en fantastisk kamp. Selvom han lavede 2 mål, der blev annulleret, og så lavede han også 2 kæmpe chancer. Så var Annulleret, ja. Annulleret. Brændt chance. Det var ikke Lukaku så. Men jeg har også tippet en rigtig i går. Jeg sagde 1-0 til Frankrig mod Østrig. Det blev den også. Ja, Emil tipper jo alle kampene hver dag. Han tipper også dagens kampe til sidste program. Og du tippede 1-0 til Frankrig. Ja. Hvad siger du til Mbappé og Pence? Jeg synes, Mbappé han var ikke helt skarp. Og Pence var der meget god. Mbappé, han har faktisk brækket næsen. Det blødt simpelthen så meget, og så har han brækket næsen. Han tog godt spil. Han skal spille med maske de næste dage. Nu går det helt af. Mbappé med maske, så det bliver det syn, vi skal vende os til. Han er en maskefisk. Ja, en maskefisk. og Pence har lavet gode redninger for Brøndby, fra Østrigeren. Ja. Nå, lad os åbne nogle klistermærker, det er det handler om. Lad os se, hvad vi får i dag. Det plejer ikke at gå så godt for dem, vi åbner her de seneste dage. Lukaku i går, og Sesko den anden dag. Han ramte stolpen mod Danmark selvfølgelig. 1 bytter i den første pakke. Ja, men lad os se den. Lad os se den på Alessandro skærmen. Bastoni er den første bytter. Bastoni. Ham har vi. Italiener med godt hår. Så er der 5 klistermærker, som vi altså kan klistre ind i hæftet. Så har vi Serbiens anfører, Dusan Tadic. Ja. Serbien, der jo var lidt god mod England. Men Tadic, han var vist på bænken. Han kom dog ind. Så, ja. Og Albaniens player to watch, Armando Broja fra Chelsea. Også godt mærke. Ja, Albanien, de scorede, var det 23 sekunder? De scorede efter. Ja. Og så en, der ikke er udtaget fra Italien, men de kalder ham alligevel anfører, Leonardo Bonucci. Bonucci. Gammel Juventus-legende. Så skiftede han Union på det her tidspunkt. Ja, Union Berlin. Så skiftede han til Milan på et tidspunkt. Det var ikke helt godt. Nu er han vist i Tyrkiet. Ja. Nå, så har vi Spaniens top 1, Fernando Torres. Fernando Torres? Fernando Torres. Jeg troede lige, det var en fra nullerne. Fernando Torres. Fra Barca. Godt mærke også. Og så har vi til sidst landskabsspillet fra Slovenien. Sloveniens landskabsspillet 2. Det tror jeg godt, vi kan bruge. Der ser nydeligt ud i Slovenien. Ja. Fredeligt. Bare de ikke banker Danmark i fodbold, men nu har de selvfølgelig mødt den. Så skal de møde Serbien i næste, mens Danmark møder England. Og vi åbner anden pakke, der bliver åbnet godt. Det er noget godt skrald, vi får her. Skraldemændene bliver glade, de kommer ikke forbi i dag, for det er ikke mandag. 2 bytter, og lad os få dem overstået. Det er det 4. klistermærke, så vidt jeg husker, Nico Elvedi. Nej, ham bliver vi ved med at få. Har I andre også mange Elvedi derude? Det kan I jo lige skrive i kommentarfeltet. Og den anden er Polens logo, det har vi også. Polska. Polska vi gemmer lige en danskeren til sidst. Nej, har vi en dansker. Som vi godt kan bruge. Så har vi først en spiller, som ikke kom ind og bæret anførerbenet for Kroatien, men ikke gjorde det så godt. Mod Spanien, Ivan Perisic. En af de mest rutinerede. Ja. Debuterede i 2011. Man kan næsten se på ham, han er lidt snedig. Og Belgiens landskabsbillede 2 her. Selvom de tabte i går, der er de nok ærgerlige lige her omkring de billeder. Ja. Der er et eller andet med nogle mærkelige kugler der. Ja, det ved vi ikke helt, hvad det er. Det ligner noget fra fysiktimerne, eller kemi. Ja, ingen pomfritter. Ingen pomfritter, ingen øl og ingen chokolade på belgisk kultur. Så kommer der en fransk mand, som vi godt kan bruge. Det er Pierre Kalulu. Ja, Kalulu. Det er sådan, man siger det. Ja. Det kan jeg ikke. Så er det danskere. Han scorede mod Slovenien. Nej. Det er da det er da helt fede. Hold nu op.
Der er den. Den gode frisyr der, ligner La den la dig. la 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 la. Christian Eriksen. Christian Eriksen. Kan I se forskel derude? Nå, tredje og sidste pakke klistermærker i dag. Hvilket mærke håber vi efterhånden vi får? Jeg kan lige se, hvor Eriksen han skal være. Kan jeg lige vise imens? Her har vi altså den danske side. Jeg er ikke helt tilfreds. 3 af dem er bytter i den sidste pakke. Fyldt godt ud 3 med af dem danskere. er bytter i den Nej, sidste. ikke flere bytter. Spaniens logo, det har vi. Vi har så mange af de logoer der. Englands Luke Thomas, der aldrig har fået debut. Ej, altså, hvad er det for nogle spillere, de har valgt for England? Hvorfor er der ikke Phil Foden og sådan nogle? Han er ikke engang med, Foden. Hvorfor er Foden ikke med? Ja, altså, han er med i så har vi den, han er ikke med i klister. Så har vi den tredje bytter af Kazakhstan til målmand og en forsvar. Ja, okay, ham Shatskid, ham har vi fået en del gange. Og så har vi en forsvar for Skotland. Ja. Liam Cooper. Jamen, de var også nede i forsvaret hele kampen mod Tyskland. Ja. De havde 0 skud. De fik dog scoret på et selvmål. Så det var det andet selvmål, der var i går, der Frankrig. Ja, det var, jeg husker det, som om der havde været et selvmål. Ja. Vi startede med et selvmål af Tyskland. Ja. Rüdiger. Nå, så har vi Tyrkiets landskabsbillede 2, og det er jo ikke sådan noget, vi skal se. Alle dem, der taler tysk, laver selvmål. Ja. Har vi ikke tabt kortet? Mærket. Nå. Og så har vi Sloveniens top 2. Han havde nogle gode chancer, men han kunne ikke noget tempen, og der er vi heldige, at Danmark ikke tabt. Andras Spora. Ja, han havde mange chancer mod Danmark. Nej. Der ser så han så glad ud. Er han ikke en af de eneste, der har scoret på et billede her af klistermærkerne? Jo, det. Det kan også være, at han bare er utilfreds med alt det, han har brændt. Ja, det. Nå. Ja, vi skal have tippet nogle kampe. Vi skal have tippet dagens kampe, Emil. I dag er der kun 2 kampe. Hvad skal vi lave i eftermiddag? Ja. Der har vi da problemer. Nå, der er kun 18 og 21 dage. Vi har klokken 18. Tyrkiet mod Georgien. Debutanterne Georgien mod Tyrkiet. Hvad siger du der? 2-1 til Tyrkiet. Hvem kommer til at lave kasserne? Kender jeg ikke lige så mange fra Tyrkiet, men det gør ham den glade der. Ham der. Ja. Det er simpelthen Kerem Aktürkoğlu. Hold øje med Kerem Aktürkoğlu i dag. Ja, og så scorer... Det kan også være... Og så scorer Kabak den anden. Ozan Kabak. Han er en mere alvorlig og seriøse type. Han er også forsvar, så der er jeg godt nok god, at han scorer. Ja. Jeg tror, det bliver Arda Güler fra Real Madrid. Eller de har også nogen, der hedder Yildiz og Yilmaz og sådan nogle. De kan også godt score. Nå, lad os se. Ja, 2-1 til Tyrkiet. Du tror altså, at Georgien får scoret i deres debut? Ja, Portugal, Tjekkiet, den bliver 3-1 til Portugal. 3-1 til Portugal. Ja, i den sene kamp. Og hvem kommer til at lave målene der? Det gør jeg jo. Vi har en del portugisere. Bruno Fernandes og... som laver sådan en. Det gør... Og har vi med der? Der har vi altså Bruno Fernandes, og så laver Palinha lige den anden. Nå, men de laver jo 3. Og så laver Shota den sidste. Nå, Shota. Så ingen mål af Cristiano Ronaldo? Nej. Og med Felix? Nej. Bernardo Silva? Rafael Leao? Har fødselsdag på min fødselsdag? Og nu er vores kat Findus kommet. Det er altså han tipper kampe, så gå lige ind og se, hvad han tippede mod Slovenien. Og han tipper også mod England. Ja, han tipper også mod England, bare roligt. Vi håber, det går bedre. Ja, det var det hele for i dag, Emil. Vi skal åbne klistermærker igen i morgen, men lad os lige se, hvad der var de bedste mærker i dag. Christian Eriksen, ingen tvivl. Tadic, det var også fint. Ja. Og så det ham, jeg sagde forkert ved, men er Ferdinand Torres. Ja, også godt mærke. Bonucci, selvom han ikke er med. Prøver Albaniens stjerne. Spora, han kunne heller ikke score. Og Perisic til alle vores kroatiske sager. Nå, vi er tilbage i morgen. Flere klistermærker. Vi ses. Vi samler klistermærker til